Her i næste weekend så har vores helt nye købmandsforretning første åbningsdag. En helt ny bygning, som har fået en genial placering, fordi det er bare sådan lige lidt her hen ad vejen fra hvor vi bor. Så det er rigtig godt. Og der skal vi selvfølgelig også fra brandinggruppen have lavet et sådan lille skilt for ligesom at gøre folk opmærksom på det, hvis man nu ikke lige har lagt mærke til, at det ligger sådan en helt fin ny bygning. Så i dag så gik jeg sådan og brygge lidt på, hvordan kan du lige gøre det, sådan det måske ser rigtig smart ud, uden at det koster noget overhovedet. Så det første, som jeg ligesom gik og pille lidt med, det var, at jeg gik lige lidt rundt i haven og klippe lidt grønt til vores kasse her. Lidt forskellige busker og sådan lidt, så det kom først til sådan rimelig fint ud. Nu kan I så se her, det er 1. september, så vores købmandsforretning åbner. Men så vil jeg også prøve at gøre noget sådan lidt anderledes, end vi har prøvet før. Også igen helt ganske gratis, men gerne skulle se rigtig fed ud. Så derfor så har jeg nemlig lavet et par ekstra skilte til vores skilt. Og det var faktisk næsten lige før, det var alt for nemt, fordi at jeg fandt lige sådan et par hylder fra et gammelt skab af, og så genbrugte jeg lige en bærepose her rundt omkring her. Og det ved jeg ikke, hvad I synes, men jeg synes det selv, det kom til at se sådan rigtig fint ud. Og endda også sådan på afstand, sådan nogenlunde i hvert fald. Og det var det.